fint det der, Julie. Det er fint nok. For se. Det er fint nok. Prøv at se, Jonas. Så læser Julia igen. Prøv at læse for ham igen, Julie. Der var et lille folk. Den gik ud på vejen og sagde, der er græs. Her i. Kom her til Julia. Okay, så står vi der. Der var en lille skov. Der boede der et lille æsel. Og der lille. Ja, fine blomster. Så var kom den lille sagde, for vil du ikke med på? Sagde geden. Og så kan jeg ikke læse mere. Det er fint. Ja, hvad er det?